Al-Bukhari 6478 og Muslim 2988 har rapporteret fra Abu Huraira, at de hørte ham sige, at profeten Allah velsigne ham og hans familie og give ham fred, sagde: Nogen vil sige et ord, som Allah vil kunne lide, uden at være klar over det, og Allah vil hæve ham i grad. På den anden side vil nogen sige et ord, som Allah vil misbillige, uden at være klar over det, og han vil blive kastet i helvede. Islam er en komplet livsstil, som giver vejledning om enhver emne. Islam lærer os, hvordan vi skal tale, og der lægges stor vægt på brugen af ordene. Du siger, har værdi og vil blive vurderet. Ifølge hadith har en persons ord stor indvirkning på livet og livet efter dette. Vulgært og stødende sprog påvirker negativt både personen og samfundet, og dette kan resultere i straf i livet efter dette. Ofte bruger folk fornærmelser uden at tænke meget over det og betragter det som normalt. Vi bør forstå, at dette ikke har nogen fordele og er i stedet en synd. Ved at skrive ord bringer gode ord godt, og dårlige ord bringer synd. Vulgært sprog og fornærmelser øger kun synderne. Hadith lærer os, at hvert ord, vi siger, har sin egen vægt, og vi er ansvarlige for de ord, vi udtaler. Uanset om de er gode eller dårlige, er Allahs tilfredshed vores virkelige succes. Derfor bør vi være meget forsigtige med de ord, vi siger. Vi bør reflektere, før vi taler. Allahs tilfredshed er vores virkelige sejr.